Der sidder nogle lygter foran på traktoren. Vis mig lige, hvor de sidder. Hvad hedder de lygter? Formlygter. De hedder nærlygter. Nærlys. Det korte lys. Nærlys. Så vender vi traktoren om. Hvad har vi af lygter der? Hvor sidder lygterne henne? Ja. Hvad farve skal de være? Rød. Og hvad hedder de lygter, der sidder der? Baglygter. Lygter. Ja. Når du træder på bremsepedalen, så er der også nogle andre lygter, der lyser. Hvad hedder de? Og hvor sidder de henne? Ja. Og hvad hedder de lygter? De hedder bremselygter. Bremselygterne, hvordan skal de lyse? Rigtig stærkt. De skal lyse stærkere end baglygterne. Så har vi på siden af traktoren, der har vi også nogle, hvad hedder de lygter? Positionslys. Parkeringslys kalder man det også. Hvad farve skal de være? Hvid. Ja. Og så har vi også nogle andre lys, som hedder blinklys. Og hvor stærkt skal blinklyset lyse? Stærkere end sollys. Stærkere end sollyset. Det er rigtigt. Foran, der har vi nærlyset. Hvor langt væk skal man kunne se nærlyset? 30 meter. Bagpå har vi baglygterne. Hvor langt væk skal man kunne se dem? 300 meter. Hvor langt væk skal man kunne se positionslygterne? 300 meter. Forskellen på positionslysene og så på forlysene, altså nærlyset, det korte lys, det er, at det korte lys, nærlyset, skal oplyse vejen 30 meter. Hvorimod positionslygterne skal ses på 300 meters afstand.